vil jeg prøve at teste min nye mikrofon, som jeg har på her. Den ser sådan her ud. Og det stormer ret meget af. Jeg forventer at få en af de her kraftige storme. Det er også en lille smule koldt faktisk. Jeg skulle have taget en tykkere jakke på. Men fordi det stormer, så har jeg taget sådan en her med. En vindhætte. Sådan, så nu har jeg fået vindhætten på. Der er jo ikke nogen grund til at optage alt for meget uden, hvis det lyder meget bedre med vindhætten. Men når nu vi er herude alligevel, så synes jeg, jeg vil tage et par billeder, fordi der er faktisk en ret pæn himmel nu. Så vi har prøvet at tage tre billeder herude. Den her vej over mod solen. Så tager vi tre sektioner her, og så sætter jeg dem sammen i Lightroom bagefter og laver et panoramabillede. Og det tror jeg bliver meget godt. Vi forventer, at en af de store vinterstorme kommer ind over os. Den er på vej, det blæser allerede ret godt. Jeg får testet vindhætten. Får testet dronen, om den står pænt i luften. Den skarper lidt for det, kan jeg se. Men den står rimelig steady deroppe. Så det er jo godt nok. Men som sagt, tre billeder. Tager dem ved blinde 11. En lukketid på omkring 400 stykker. Og ISO 100, vil jeg tro. Og så lidt billedbehandling, og så sætte dem sammen i Lightroom. Og så skal det nok se meget godt ud. Nu har jeg lidt svært ved at tale, fordi jeg får vind ind i munden her. Så det er nok ved at være på tide at komme ind i det varme hus igen, tænker jeg. Jeg kunne også have taget noget mere tøj på, men det bliver en anden gang. Så nu går jeg bare tilbage til kontoret, og så ser vi, om ikke vi kan få noget pænt ud af det her. Og ikke andet, så har jeg fået testet mikrofonen med vindhætte. Så sidder jeg her på kontoret, og her er de billeder, som jeg tog ude på marken for lidt siden. Jeg vil lige kigge dem igennem her. Først så tog jeg bare et her pænt billede af udsigten her. Og så tog jeg de her, der skal arbejde sammen, de her tre her. Men først så vil jeg lige redigere dem lidt hurtigt for lyset her. Så tager jeg de tre billeder her, højreklikker, siger Photo Merge, Panorama. Og så har vi et udmærket billede af marken her. Nu ser jeg, om horisonten den er lidt bedre der. Sådan der. Og der så står alting jo meget skarpt. Udmærket. Så vil det jo klæde billedet normalt. Så vil jeg, tror jeg, vil beskære billedet sådan her. Vi har solen i en tredjedel af billedet. På den ene side eller den anden side. Så det ligesom er vores, tror jeg, vil sætte den her. Så det ligesom er vores fokuspunkt. The ruler thirds, eller det gyldne snit, om man vil. Sådan der tror jeg, vil beskære den normalt, men nu beskærer det lige, så det kan bruges i videoen, og hvor vi kan panorere hen over hele siden her. Fra venstre mod højre. Så tak fordi du kiggede med, og jeg skylder lidt videoopdatering fra tidligere. Det skal nok komme her i løbet af starten af det nye år. Men jeg håber, du kan lide videoen. Hvis du kan, så tryk like, og du må også godt trykke subscribe på min kanal. Så bliver jeg rigtig glad. Så får du automatisk besked, når der kommer nye videoer fra mig. Ellers så skal der bare lyde rigtig godt nytår til dig herfra.